Hej og velkommen til vores præsentation. Vi studerer alle sammen automationsteknologi på UCL i Odense, og dette projekt er en del af vores 3. semester eksamen. I denne her projekt har vi arbejdet med at udvikle et robotgriber til robotarm. Formålet med griberen er, at det skal kunne hente en tomat direkte fra planten og klippe stilken, så tomat kan høstes automatisk og skyndsommt. Vores løsning fokuserer både på mekanisk design, sensorteknologi og styring, så robotten kan håndtere tomaten uden at beskadige den. Derudover har vi haft fokus på automatisering, sikkerhed og brugervenlighed, så systemet kan indgå i en fremtidig fuldautomatisk høsteløsning. Vi glæder os til at vise jer, hvordan vi har grebet projektet an, hvilke teknologier vi har brugt, og hvordan vores prototype fungerer i praksis. Tak fordi I lytter med. Lad os komme i gang. Hej, mit navn er Kasper Vestergaard, og jeg vil gerne gennemgå hardware. I vores projekt der bruger vi en række forskellige hardware-komponenter, som tilsammen danner grundlaget for systemets funktioner. Jeg vil kort gennemgå hver enkelt del og forklare, hvilken rolle de spiller i helheden. Hjernen i projektet er vores ESP32. Det er en kraftfuld mikrocontroller med indbygget Wi-Fi og Bluetooth, som gør det muligt at styre systemet trådløst og sende data videre til vores Raspberry Pi. Den håndterer al I2C-kommunikation mellem vores sensorer, TOF-sensor, current-sensor og displayet, samt PWM-signaler til servomotorerne. Til bevægelse der bruger vi 2 styks MG995 servomotorer. En til gribber og en til kniven. Det er en stærk og præcis motor, som kan dreje i bestemte vinkler. Vi bruger dem til at udføre mekaniske bevægelser i projektet. Servoen styres med PWM-signaler, som står for Pulse Width Modulation. Det betyder, at servens position bestemmes af bredden på de elektriske pulser, som sendes fra ESP32'eren. Servens styresignal består af gentagende pulser, cirka hver 20 millisekund. En kort puls på omkring 1 millisekund får serven til at dreje til den ene yderposition 0 grader. En lang puls på omkring 2 millisekunder får den til en yderposition på 180 grader. En puls på 1,5 millisekunder placerer serven i midten ved omkring 90 grader. Ved at ændre pulsbredden styrer ESP32'eren altså servens vinkel præcist, og PWM-signalet sørger for, at serven holder den ønskede position stabil. For at kunne overvåge strømforbruget har vi integreret en INA219 current sensor, så vi kan beregne effektforbruget i systemet. Det hjælper os med at opdage, hvis noget bruger for meget strøm, og dermed beskytte elektronikken. Også godt til CO2-regnskab. Til afstandsmåling der bruger vi en VL6180 X-Time of Flight sensor. Den fungerer ved at sende lysimpulser ud og måle, hvor lang tid de tager om at reflektere tilbage. Det lader os måle afstanden på kortere distancer, og sensoren bruges til at registrere objekter som en tomat. For at kunne vise information direkte på enheden har vi et I2C OLED-display. I2C er en kommunikationsprotokol, der består af en toledningsforbindelse SDA og SCL, hvor flere enheder som de førnævnte sensorer og displayet kan dele de samme datalinjer. ESP32'eren fungerer som host og sender data til eller modtager data fra sensorerne, som er device. Det gør det nemt at koble mange komponenter på få ledninger. Vi har sammensat 3 styks 3,7 volt lithium battericeller i serie, forbundet til en BMS, som er et Battery Management System. Den her konfiguration det giver et samlet batterispænding på ca. 12 volt, hvilket er tilstrækkeligt til at forsyne både motor og sensorer i griberen. Batteripakken den tilsluttes en buck converter, en DC-DC step-down converter, som regulerer spændingen ned fra 12 volt til 5 volt DC. Den her 5 volt forsyning anvendes til motorerne og SP32'eren. SP32'erens interne spændingskonverter leverer derfra 3,3 volt ud via pin 3,3, som bruges til at forsyne de tilsluttede sensorer. Da systemet har en indbygget batteripakke, skal den naturligvis oplades. Opladningen foretages ved hjælp af en 230 volt AC-adapter, som omformer netspændingen til 12 volt DC. Denne netspænding den tilsluttes batteripakken via BMS'en, som styrer opladningsprocessen og beskytter sætterne mod overopladning og afladning. Og det var hardware, og jeg giver den videre til. Mit navn er Frederik Sørensen. Det er min del, og jeg vil tale om Arduino-kode. Jeg vil gerne fortælle om et embedded-system, vi bruger i gribberen. Vi har valgt at bruge en ESP32, og vi programmerer det i Arduino. Når man åbner Arduino-programmet og kigger i koden, så det første man ser, det er, at vi har importeret nogle libraries, hvor vi
eneste gang vi har et komponent, så skal vi have et library, der passer til det komponent, for ellers kan vi ikke anvende det. Her der ser vi et til motoren, et til TOF-sensoren, et til current-sensoren og et til displayet. Alle sammen skal have hver deres library importeret for, at det virker. Nedenunder kan vi så se, hvad for nogle indgange på ESP'en vi har valgt at anvende. Det er nogle, som vi har brugt. Man kan ikke bruge alle indgange, så man skal være sikker på, at dem man anvender kan bruges til formålet. Og her vil den opmærksomme seer lægge mærke til, at servomotoren, servogrip og servokniv, det er et PWM-signal, hvilket betyder, at de skal have hver deres pin, 32 og 33. Hvorimod de andre komponenter, vi anvender, hvor det er et I2C-signal, der er det en buskommunikation, som gør, at vi kan have fælles SDA og fælles SCL. Det vil sige, at både display, TOF og current sensor, de går alle sammen til indgang 26 SDL og 27 SDA. Her der har jeg taget et udsnit i koden, som forklarer displayet, og hvordan vi skriver til displayet, hvor vi definerer størrelsen på teksten, hvad der skal printes. For eksempel, at når gripperen den er på 130, så skal der stå open, og hvis ikke, skal den stå closed. Så fortæller vi noget om, hvad for et step vi er i, hvad for en afstand vi får fra vores TOF-sensor, styrken på milliampere, der bliver målt ved current-sensoren, og til sidst om Bluetooth at slå til eller fra. For at programmere en sekvens har vi anvendt case. Vi starter med at sætte gripperen til 130 grader, fordi så vil det svare til motorpositionen, hvor gripperen den er åben. Så er der en if-sætning, hvor at hvis TOF-sensoren den kommer under 35 mm, så skal den gå fra 130 til 160. Det vil sige, at den går fra at være i åben position til en lukket position. Så er der en timer på 3 sekunder, og så efterfølgende kører knivmotoren fra 0 til 160 grader, venter i 2 sekunder og kører tilbage til 0. Det næste der sker, det er, at nu afventer sekvensen en aflever command, altså hvornår er vi klar til, at tomaten må afleveres, hvornår har UR-robotten bevæget os hen på afleverpositionen. Aflever-kommanden får motorpositionen til at gå til 130, altså at gripperen åbner igen og slipper tomaten. ESP32'eren er forbundet til Raspberry Pi via Bluetooth. Her ses de værdier, som bliver samlet fra alle vores forskellige sensorer og sendt fra ESP'en til Raspberry Pi. Blandt andet, at vi får noget milliampere, vi får volten, vi får afstanden fra TOF-sensoren, og så bliver det samlet sendt som en string. Og så har vi noget kommunikation til robotten. Det har vi TOF-OK og gripper done. Det er 2 variabler, som vi sender fra ESP'en til UR-robotten, som vi bruger den til at fortælle, at nu må du rykke over og samle tomaten op, og nu må du rykke over og aflevere den igen. På den måde laver vi en effektivt samspil imellem gripperens bevægelser og robottens bevægelser. Og det var Arduino-koden, og jeg giver den videre til. Hej, jeg hedder Fabio, og jeg vil snakke om kommunikation og datalogning. I denne her del forklarer vi, hvordan software på Raspberry Pi håndterer data, kommunikation og visualisering i vores system. Målet er været at sikre, at alle sensordata bliver registreret, sendt videre og vist på en brugervenlig måde i OMI. Systemets sensordata kommer fra ESP32 via Bluetooth Low Energy eller BLE. ESP32 sender data som tekststreng eller string, som Python-program på Raspberry Pi kan læse og bearbejde. Topologi i system er enkel, men vigtig. ESP32 fungerer som sensornode, der måler parametre som afstand eller strøm og sender dem trådløst til Raspberry Pi. Raspberry Pi fungerer som både motor og bro til resten af systemet, hvor data sendes videre via MQTT til Node-RED og dashboard. Denne opbygning gør det muligt at have flere sensorer, som alle sender data til samme central enhed, uden at forstyrre hinanden. Det giver et overskueligt netværk, hvor alle enheder kommunikerer via definerede kanaler, og hvor fejl hurtigt kan lokaliseres. For at få data fra ESP32 ind i Node-RED, bruger vi et Python-skript som brug. Python-program modtager beskeder fra sensorer og sender dem videre som MQTT-beskeder til Node-RED. MQTT-beskederne sendes også som streng.
og de bliver organiseret i forskellige topic, som for eksempel sensor-afstand eller status-system. På samme måde modtager Python bruger kommandoen fra Node-RED, for eksempel start, stop eller aflevere, og sender dem videre til systemet. Den har gjort kommunikation stabil og fleksibel, og vi kan tilføje ny sensor uden at ændre flowen i Node-RED. Node-RED kører på Raspberry Pi og er systemcentralplatform. Her opretter vi flow, der håndterer alt fra modtagelse af data via MQTT til visualisering på dashboard. Node-RED gør det muligt at teste logik hurtigt og hindre processer, uden at ændre kode på de enkelte enheder. Ved at abonnere på forskellige MQTT-topic kan vi følge systemdrift i realtid og reagere, hvis noget ikke fungerer som forventet. Alle måleværdier bliver gemt i et database på Raspberry Pi, der hedder MariaDB, så vi kan åbne og administrere via POPMyAdmin. Når Node-RED modtager data via MQTT, oprettes automatisk en SQL-forespørgsel, så værdier gemmes med timestampe. Det gør det muligt at analysere data over tid og dokumentere systemdrift, som for eksempel strømforbrug eller afstandmål. Vi har lavet et OMI i Node-RED dashboard, hvor vi kan se sensordata, systemstatus og historiske målinger. Dashboard giver mulighed for manuel styring af griber og overvågning i real time. Vi har lagt vægt på overskuelighed og intuitiv layout, så det hurtigt er muligt at forstå, hvad der sker i systemet. Raspberry Pi fungerer som systemhjerne, hvor et Python-program fungerer som bro og sender data via MQTT til Node-RED. Node-RED styrer logik, datalæring i MariaDB og visualisering i OMI. Resultatet er et stabilt, modulopbygget og fleksibelt system, som kan nemt udvides med flere sensorer eller funktioner. Det var kommunikation og datalogning, og jeg giver videre til. Hej, mit navn er Kasper Tiger, og det her er min del, hvor jeg snakker om Modbus. I vores system bruger vi Modbus TCP/IP til at kommunikere mellem Node-RED og UA3-robotten. ESP32'eren sender signaler via Bluetooth, hvor inde i Node-RED bliver det konverteret til et MQTT-signal, som der Node-RED faktisk kan læse. Og herfra bliver de oversat til Modbus bits, som UA3 kan forstå. Da UA3 ikke har Bluetooth, bruger vi derfor Ethernet, som forbindes mellem Raspberry Pi og robotten. I opsætning fungerer UA3 som Modbus server, altså slave, og Node-RED på Raspberry Pi som Modbus klient, altså master. Det betyder, at Node-RED er den, der aktivt sender og læser signaler fra UA3 over Ethernet, mens UA3 blot stiller sin input- og output-register til rådighed. Her i Node-RED har vi bygget to hoveddele. En, der skriver til UA3, og en, der læser fra UA3. Vi bygger Modbus-noder til kommunikationen, og imellem dem ligger der nogle funktionsnoder, der oversætter de her MQTT-beskeder fra ESP32'eren til rene 0 og 1 bits, som det er, at UA3'en faktisk kan læse. Her i funktionsnoden fjerner vi alt unødvendigt fra MQTT-beskeden, så der kun står den rene værdi tilbage, typisk 0 og 1. Den her kommentar forklarer, at vi skal finde selve talværdien inde i beskeden. Her tjekker vi først, om der overhovedet findes et felt, der hedder value i payloaden. Hvis der gør, så overskriver vi hele beskeden, så der kun består af selve tallet. Det er den værdi, Modbus skal bruge. Hvis feltet mangler, eller der er fejl i dataen, sender vi automatisk et 0 i stedet. På den måde undgår vi, at Modbus-kommunikationen bliver oversvømmet eller fejler, hvis MQTT-dataen er forkert. Til sidst returnerer vi beskeden, så den går videre til den næste node i flowet. Her er de vigtigste bits, som vi kommer til at bruge i hele systemet. Node-RED styrer, hvornår de bliver sat i true eller false, og UA3 reagerer på dem direkte i sit program. Begge sender 3 bit, hvor de sidste er disponible, hvor de kan bruges til fremtidige udvidelser. Fremover viser jeg dem i grøn, så I kan se præcis, hvornår kommunikationen fungerer. Systemet er bygget, så det kan udvides. Vi har reserveret de sidste bits som disponible til fremtidige funktioner, f.eks. statuslamper, og fordi vi bruger standardprotokoller som MQTT og Modbus, kan vi nemt udskifte komponenterne. Her kan vi se hele sekvensen køre med robotten. Når afhentbitten bliver tændt, så kan man se, at robotten begynder at bevæge sig. Her søger den så efter et TOF-OK-signal, som der så starter grippersekvensen. Når grippersekvensen så er gjort, så tænder den for gripper-done-signalet. Med det signal begynder UA3 at køre hen for at aflevere tomaten,
og når den når den position, sender den et signal tilbage til ESP32 for at fortælle griberen, nu kan aflevere tomaten. Det var Modbus TCP. Tak for at lytte med.